glæder du dig mest til i aften? Jeg glæder mig til festen, men jeg glæder mig rigtig meget til at høre Sverige. Og hvad hedder hun, den smukke dame, måske? Han tit til bus. Ja, hun glæder mig til at høre. Ja. Du har også sendt en videohilsen til Basim, har jeg set. Ja. Hvad betyder det, at det er Basim, der stiller op for Danmark? Ja? Jeg synes, han er god, og han er sød, og jeg tror, han charmer os alle sammen i forbindelse med X-Factor. Nu gør han det endnu mere i det her. Ja, god aften, og nu show. Tak.